Ja. Hej. Pernille! Hej. Ej! Ej! Ja. Hvad så? Hvor vildt! Claus er gået. Er han gået? Det er flere timer siden. Nå, okay. Ser godt ud? Ja. Jamen, altså, jeg synes, det vi er ved at rette det lidt til. Det er blevet alt for langt. Holder han nogensinde kæft? Gang med. Nå, men vil du være, jeg daffer så, ikke? Nej, nej, men du kan godt sætte dig ned, bare du ikke siger noget. Nej, jeg skal købe ind. Vi skal altså være færdige i dag. Ja, okay. Vi ses! Ja. Hvad så? Pernille? Skal vi ikke ses? Jo. Skal vi ikke lave en weekend for madammerne og deres mænd? Men kunne det ikke bare være fedt? Jo. Jo, det ville være på toppen. Jeg gør det. Jeg gør det! Vi ses. Hej. I'm not your mother. I'm not your child. I'm just a girl running wild.